17% af de 16-20-årige drenge og 7% af pigerne har været i slagsmål, fordi de har drukket alkohol. Er du en af dem? Videre. 43% af pigerne og 28% af drengene har oplevet problemer med vennerne på grund af, de har drukket alkohol. 16% af pigerne og 9% af drengene har haft uønsket samleje på grund af, de har drukket alkohol. 11% af drengene og 5% af pigerne har kørt spirituskørsel. 9% af drengene og 8% af pigerne har været på skadestuen på grund af alkohol. 10% af drengene og 6% af pigerne har været involveret i ulykker og uheld. 10% af drengene og 4% af pigerne har haft problemer med politiet. Det er kraftedeme også deres egen skyld. Sådan noget om piger, der var 60 kilo. Okay. En pige? Altså hvis jeg var 50 kilo, så forbrændte jeg mellem 6 og 9 Same. alkohol